Det var en helt fantastisk oplevelse at være med til KMD 4x4. Jeg har ikke prøvet at lave en triathlon før, og jeg ved godt, det her det er den mindste af slagsen nærmest. Men det at prøve de der 3 sportsgrene, som jeg elsker hver især, sat sammen i en, og få den der udfordring, det er at få sine ben til at fungere efter at have svømmet 400 meter, og så komme op på cyklen, og så faktisk også kunne komme til at løbe bagefter. Det var super fedt og en kæmpe oplevelse, og det har bare givet mig blod på tanden til at gøre nogle lidt sjovere og vildere indsatser i fremtiden. Den stemning, jeg oplevede ude ved Amager Strandpark, da de 2 dage, hvor KMD 4x4 blev afviklet, det var jo sådan en loose stemning, men alligevel kunne man godt mærke, at folk gik op i det her. Der blev konkurreret, der blev taget tider, og der blev hæppet fra venner og bekendte, der stod ved sidelinjen. Og jeg talte med flere, som sagde, at grund til, at de lavede den, var fordi deres ægtefæller, eller deres kærester, eller deres kolleger skulle lave den rigtige Challenge Copenhagen om søndagen, men de stod så hæppet, imens at alle dem, der har fundet sig i, at der blev trænet hele sæsonen, mens de så lavede 4x4. Så alle fik en mulighed her for både at hæppe og få lov til at opleve, hvad det vil sige at lave en triathlon, uanset hvor stor eller lille den er. Det synes jeg jo er et fedt koncept, at man kan kombinere noget, der er så hårdt og så kræver så meget fysisk forberedelse, med noget, som kan laves af alle, og som ikke kræver den vilde træning inden, men som selvfølgelig bliver sjovere, jo bedre form man er i, men som kan give en meget god fornemmelse af, hvad det er, det handler om. Jeg vil helt klart opfordre folk til at deltage i KMD 4x4, og så deltage sammen med venner eller kolleger, sammen et hold, lave en konkurrence ud af det, lave socialt begivenhed ud af det, og sætte jer ned og hygge jer bagefter, når I har vel overstået hele turen. Det indbyder til, at man laver det sammen med nogen, og det indbyder til, at man også har nogen, man kan konkurrere med, og at man har nogen, man kan dele oplevelsen med.